Velkommen til dag nummer 2 her ved NL Party. Indtil videre har det været en meget interessant dag. Vi blandt andet fået tilbudt diverse friske forsyninger igen. Jeg har en dejlig hummus. Nu begynder jeg også at kalde dig for hummus, og kæft til sådan en dejlig hussum. Han sidder mig. Oh yeah. Nej. Hvordan synes du, at det er sat, og der er det går her til NL Party? Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg synes også, at folk derude, de er utroligt flinke. Ikke kun YouTube, men også crewet og dem som ja, poster stedet. De kommer med ting til os, som tænker, det er rigtig fedt. Det er du helt så ret i. Men hvis jeg vil endelig skal belyse noget, er det dårlige eventuelt noget, det er sådan, at det kunne være forbedret indtil videre. Nu er det godt nok kun dag nummer 2. Men hvis jeg vil endelig skal være kritisk, hvad kunne så eventuelt være anderledes til næste gang? Jamen altså, de har lavet en intro til det der LAN Party, ja. Som kunne have været ekstremt god, hvis det ikke, altså, man følger ham her fra Assassin's Creed hele vejen udefra, I don't know. I området, miljøet, ja. Og så Så ser man ham så komme herind, og han skal åbne en dør, så bliver der lyst. Man regner som at han kommer brasende af en dør og kommer ind, og så det gjorde han ikke. Nej. Så man står bare her. Totalt bomber. Det var sgu lidt, altså det de kunne godt sådan gøre noget mere for underhold, men altså det er måske også det vi er for, eller sådan noget, ikke? Underhold folk. Trods alt. Det tror jeg måske er. Du kan se, Spilministeriet, de sidder herovre, og ja, folk de kan jo godt lide at se det, for der står tonsvis af folk udenom. Ja, men det er også meget sjovt til gengæld at se, hvordan det er, de laver sådan selve deres selve deres optagelser. Og her ser vi Spilministeriet, der er i gang med deres live optagelse af, jeg tror man bare det er Spilminder, sammen med selveste Mr. Fausing. Så har vi deres gode crew, som der ligger nede og poserer. Det er rigtig, rigtig godt. Hold kæft, det er professionelt det her. Fuck, det er fedt. Vi gør også meget i at underholde folk herude ved at for eksempel mig og Mr. Fausing. Vi sad på FIFA, og så har vi sat to skærme op. På den ene skærm, der sad vi og spillede, og så vendte den om til crowdet. Så kunne ligesom se, hvad vi lavede. Og Gex han satte en projektør op her i går. Hvor det var det vist heroppe af væggen, ja. Så vi gør også, hvad vi kan for underholdet herude. Ikke også, Ami? Kom. Jo. Kom. Ja. Zoomer bare ind på samme ansigt. Taberen i Crash Bash. Jeg var bedre end dig. Og der stod ikke det i Crash Team Racing, og jeg vandt i Crash Bash. Jeg er stadig bedre end dig. Det. Jeg er ikke bedre end dig.